Velkommen til min første video på kanalen. Og ja, grunden til, at jeg ikke ligesom face to face, det er fordi, jeg ikke så meget vil vise mit hoved. Så ja, ja, så de ting, der kommer ud, det er nok gaming, ja. Det er nok derfor, det hedder Adult Gaming. Yep. Men, jeg tænker, at vi kunne spille lidt Badline her. Lidt Badline event. Mens jeg lige taler sådan op. Hvor tit der vil komme uploads og sådan noget. Der vil nok komme uploads sådan hvad kan man sige? Hver uge tror jeg, der vil komme en upload, eller 2 gange på en uge, og sådan nu der kommer der ikke uploads. Jeg ved det ikke. Jeg finder lige til, der er nogen, der venter inde på. En fejl. Kom det bare. Ja, what har jeg så til? Jeg skal med at spille det her. Loading. Spil noget på GMV. Og ja, det er fint nok, så ja. What? Får man ikke mere enchanted rustning i Assassin? What? Nå, nok. Ja, jeg koncentrerer mig lige lidt. Hvad giver den bedste til PvP? Jeg kan have skulle lære det. Er det ikke skal lære ud af mig? Ej, det jeg tror jeg. Hvor sidder han mod en? Seriøst, lad os tjekke. Hvad tjekke? Først. Create. YouTube killers. Okay, så hedder jeg bare YT Killers. Er der nogen, som vil være noget lidt til? Også lige. Og så chatten der det rundt her. Chattenslæger. Slash team white Jonas det fordi vi kan gå chat til 50.
nu. Ja, undskyld, hvis jeg er virkelig sluttet. Men det tror jeg faktisk bare var mit første video på kanalen, så ja. Vi ses der i næste afsnit. Bye bye. Bye bye.